har ikke gang i alt muligt polterappen og sådan noget, hvad? Hej Katrine. Jeg skal giftes. Oj. Det er Jonas, som jeg skal giftes med, og det er Thomsen. Hej Jonas. Jeg vet at du har fått den bästa, va? Jonas. Hvad har du? Du har skudt papegøjen. Når man giver en fyr et blowjob, og det er længe siden, at han sidst har været sammen med en, eller at han har gukket den af. Jeg skal giftes! Det er noget nyt og noget gammelt og noget blot og noget lå, og jeg er lidt ligeglad med det. Jeg forstår ikke norsk, kan du ikke? Jeg pratar väl för helvete svensk. Ja, nu vet jag. Det här är superdålig timing och du ska gifta dig imorgon, men det är en sak som jag måste berätta för dig. Nej, det är något jag ska fortälla. Det är den här, ja. Jeg giver slet ikke blowjobs. Prøv lige at tænke på, hvor mange steder siden, når Melky har været. Helt ærligt. Hvis bare sådan og frisse op i røven med det.